Mand. Jeg skal til at... Godmorgen, venner. Jeg har lige åbnet mine øjne. Altså, som I lige åbner mine øjne. Velkommen til det her video. Ej, hvor er jeg. En fjes er altid sådan helt smasket til, efter man har sovet. Ej, det kan godt være. Jeg troede faktisk, jeg ville regne i dag. Fuck, hvor lækkert. Jeg ved egentlig ikke helt, hvorfor jeg altid filmer mig i ren min seng, men det er seriøst det første, jeg gør hver morgen, det er ren min seng. Hvis jeg har to dyner, så ægte prøv at sove på den ene. Det er fucking rart. Jeg kan slet ikke lide at sove på mit lag, når jeg gør det. Det føles meget forkert. Boom. I står faktisk altid der. Det er på min M-hætte. Jeg købte det her proteinbrød i Kvickly. Jeg håber det var lidt mere toast-agtigt, men det er sådan en meget, meget, meget slættent råbrød, vil jeg nok beskrive det som. 17% protein har jeg sat den i. Ja. Nej, det har jeg sgu da ikke. I dag er det onsdag, så det betyder, at jeg skal op og træne. Jeg træner hver mandag, onsdag og fredag. Og for lige at komme med nogle træning fifs til jer, der gerne vil blive bedre til at træne, vil træne lidt mere, gerne vil træne generelt, så har jeg et par fif til jer. Mit første fif, det er at have faste træningsdage. Nu træner jeg hver mandag, onsdag og fredag, og det fungerer fucking godt for mig, hvis det er, at lad os sige, at jeg er i byen om torsdagen, og jeg har tømme med fredag, så træner jeg ikke fredag. Fordi at jeg vil også godt tillade mig selv at have fri fra de her træninger. For eksempel i fredags faktisk, der trænede jeg ikke. Jeg så min kæreste, og jeg havde trænet 3 gange om ugen i halvanden måned. Og så har jeg lige måske ugen inden det trænet 2 gange om ugen. Men du ved, jeg har trænet mellem 2 og 3 gange om ugen i et år snart. I et fucking år. Den 15. juni eller sådan noget, hvad jeg var inde og kigge på Fitness World appen. Det eneste gang, jeg har haft holdt pause, det er, hvis jeg har været ude at rejse. Og det har været sådan noget 4 dage. Eller så, hvis jeg har haft corona, og det har været 2 fucking uger. Men der har jeg faktisk trænet herhjemme, så det er rigtig godt. Men ellers, så har jeg trænet 2-3 gange om ugen hver uge i et år. Og det er helt ærligt, det er på grund af, at jeg har haft faste træningsdage. Fordi så er det ikke et spørgsmål. Det er ikke sådan, gud, skal jeg tage op og træne i dag? Fordi sådan, det er der ikke noget spørgsmål. Og så ved jeg bare sådan automatisk, at hver mandag til fredag, der skal jeg ikke lave noget før klokken, altså tidligst klokken 12, så kan jeg stå op klokken 8, hvis jeg skal lave noget klokken 12. Så er et træningsprogram også pisse, hvad fanden, nyttigt, eller hvad siger man? Det er også skide rart at have, hvis man ikke aner, hvad fanden man skal lave derop. Lige nu PT træner jeg ikke efter træningsprogram. Jeg kigger nogle gange på det, Charlie havde til mig. Hvis man ikke ved, hvem Charlie er, så er Charlie min gamle personlige træner. Jeg har trænet med Charlie i mega lang tid. Snakker stadig med ham. Men træningsprogram, du kan finde på nettet, du kan få personlig træner, det er jo, men det er i hvert fald kæmpe key til os at vide, hvad man skal, når man tager op og træner. Mit mål med træning er, jeg skal nok holde med at snakke lige om lidt. Mit mål med træning er at træne i så lang tid som overhovedet muligt. Altså ikke når jeg er det op, men livswise. Men ja, det er egentlig bare for at sige, at jeg synes, det er nogle ret simple ting, der egentlig gør det rart. Jeg har lavet en video her på min kanal, hvor at jeg træner med Charlie, så jeg kan lige linke den i i-kortet, den kan I jo eventuelt se. Der svarer vi både på nogle spørgsmål om kost og træning, og så laver vi et træningsprogram, eller du ved, sådan, vi træner efter et træningsprogram. Jeg siger ikke, man skal træne sit liv for at være glad. Det hjælper mig rigtig meget med at have overskud i hverdagen. Jeg elsker det. Jeg er kæmpe rutinemenneske. Jeg lever af rutiner. Alt jeg laver er rutiner. Jeg kan simpelthen ikke komme på noget, der ikke er en rutine. Måske jeg støvsuger, det er ikke så meget rutine herhjemme. Og fordi jeg skal op og træne, nå jo, det skal jeg i dag, jeg skal op og træne. Så skal jeg til Halo og holde et møde. Og så skal jeg nok lige have skudt nogle billeder, fordi det gør jeg altid, når jeg er derinde, fordi ellers får jeg aldrig taget billeder. Og så skal jeg hjem til min familie i aften, for vi skal planlægge ferie, fordi min mor fylder 50 her den 30. december, der er hun til min fødselsdag. Der fyldte hun 50, og så sagde hun, at hun ville invitere os på en ferie. Det har vi aldrig nogensinde været før i vores voksenliv. Så det er mine planer i dag. Breakfast. Nu vil jeg se lidt YouTube, og jeg spiser min spejbelsmad, og jeg vil gerne se Olivia Brinting, føler jeg. Jeg skal til at ud af døren. Min træningstaske ligger der. Men jeg skal lige ned med skraldet først. Det gør jeg gennem gården og min totalt skæve bagtrappe. Jeg skal ned med det her. Jeg smider det selvfølgelig ikke ud samme sted. Prøv at kigge, hvor ulækkert her. Jeg kan slet ikke tage det. Så er jeg færdig med dagens træning. Jeg var lidt meget på min telefon under træningen, så man når sådan ikke at svede, og så føler jeg ikke, at der var en hård nok træning, men jeg har ondt i kroppen.
Nu hopper jeg i bad, og så gør jeg mig klar, og så skal jeg ind til Helo, men det ser I selvfølgelig. Jeg tror på mennesker. Fuck, kan du så. Der kører en dude for GLS, som har været forbi her nogle gange med nogle pakker. Han kører væk fra min vej, og så siger han mig at køre ind på min vej. Og så smiler han og kigger, og så smiler jeg og kigger, fordi jeg har set ham nogle gange. Så han fucking kørte rundt igen om bygningen for at køre ind på min vej for at levere en pakke til mig. Det er pisse sødt. Jeg står lige nu den der hæslige morgenkub, men jeg skal have noget mad, og det er nu. Jeg er så sulten. Jeg laver det der, jeg altid plejer at lave, for jeg har åbenbart ingen fantasi her i livet. Så kører jeg altså lige en lille klat rød pesto her på toppen. At jeg bare altså har totalt, så det er sådan ligesom der, den til at komme igennem, ikke? Og det har bare ikke været det rigtige tidspunkt. Jeg hører igen et af to forknuste hjerter, den her gang med Oscar Bjerghus. Det er et pissegodt program, eller det er en pissegod podcast. Jeg synes virkelig, at I skal høre det. Men nej, jeg har aldrig været nervøs og bare være mig selv og sådan noget. Hvor lang tid er det egentlig, I er kærester i alt? Fordi nemlig, det gik så godt. Det var ligesom også at være sammen med en ven. Jeg har lige lavet en TikTok om mit outfit, og jeg har det her tøj på. Nå venner, jeg har været ud af døren, jeg tager et lille net med, og så er jeg egentlig bare den, der er skrevet. Fuck, det er lyst her. Ja, hej, hej. Hej så. Ja, nej. Nå, vi sidder lige nu og holder møde. Så det er helt lidt. Vi sidder ude på altanen, for det er pisse lummert i dag. Den er pæn, den er bluse. Hvor er den fra? H&M. Nå, det er sådan en, jeg jo elsker. Jeg har overvejet at købe, er det ikke for, var det enden? Jo, de, ej, det vil du elske. Men har de lidt lange. Mange farver? Nej, nu viser lige. Du har så godt op. Emilie kan godt lide min bluse. Ja, den er eddermame pæn. Er det her sådan en look, du kan få? Nej, så meget, men måske med nogle af de her bukser. Ja, okay. Men jo, de der for Envy er pisse gode. Men de er lidt længere i det, og jeg ved, du godt kan lide, når de... Nej, jeg kan godt lide, når ja. Ja, og det kan jeg nemlig ikke lide, fordi ja, det går min krop simpelthen ikke til. Så er vi færdige. Og nu skal jeg ind og lege med nogle lidt sjove ting fra min kampfjæv. Jeg har så ondt i ryggen lige nu. Altså min lænd i dag er slemmere end den nogensinde har været før. Ej, jeg skal jeg prøve at knække din ryg? Nej, det kan jeg ikke. Kiropraktor. Men jeg har glemt at booke ny tid til det. Men det hjælper ikke. Altså det hjælper ikke. Jeg betaler 260 kroner for noget, der ikke hjælper. Hver uge. Fucking knæ. Du har pænt hår. Tak, men jeg kan ikke mere. Dårlig ryg, men pænt hår. Ja, dårlig ryg og dårlig knæ. Men pænt hår. Ja. Og pæne sko og pæne bukser. Pæn cardigan, pæn t-shirt. Fint pæn tømøkker. Fint nok personlig hår. Ja, pæn trusser. Godt, jeg sender Signe herud. Ja. Det er sådan et forældremøde-agtigt. Ja, så er det dig, Signe. Så er vi blevet færdige med møde. Jeg sidder lige nu på office alene. De andre er ude på altanen, hvor vi sad før. Og jeg vil gerne gå hen og sige, de værste rygsmerter, jeg nogensinde har haft, ud over den dag, jeg ligesom fik hold i ryggen, eller hvad helvede det var, jeg fik. Vi havde et møde omkring kampagner, der er upcoming, og kampagner, der er afsluttet, og kampagner, jeg gerne vil lave. Så det er egentlig bare sådan et slags møde, vi havde. Ikke noget crazy, men fuck, det er nogle fede brands, der står på den her liste, så det er virkelig vildt. Jeg har aldrig nogensinde haft en liste med brands, der ser så fucking nice ud, så det har jeg det så optur. Jeg ved ikke, om I lægger mærke til den slags, fordi jeg ved jo, I følger mange mennesker, som laver det samme, som jeg gør. Så I ser jo en masse fis hele tiden. Men jeg tænker så meget over, hvem jeg samarbejder med, og jeg er den mest kritiske dame, og jeg tjener faktisk ikke særlig meget i forhold til, hvad jeg kunne tjene, fordi hvis jeg tog alt det ind, og okay, det her kan virkelig lyde forkert, hvis man tager det med det forkerte øre, men hvis jeg tog alt det ind, jeg kunne tage ind sådan, ja, I ved, alt det der, alle laver. Hold kæft, jeg kunne tjene kassen så, men jeg vil det ikke. Så det skal jeg bare lige vide, jeg tænker pisse meget over. Jeg laver virkelig kun noget, jeg selv synes er røvfedt. Men nu skal jeg til at lave noget rigtig spændende, som ja, jeg gider ikke så snakke om det, for jeg kan ikke fortælle jer om det lige nu. Så det skal jeg gøre, og så ved jeg faktisk ikke, om jeg bare tager direkte til Hvidovre herfra. Det kunne jeg godt lidt overveje, for jeg skal ikke rigtig sådan hjem og hente noget. Jeg har bare ikke nogen jakke med, men Emma henter mig alligevel i Hvidovre senere, så skal vi hjem til mig og sove. Jeg kunne godt tænke mig egentlig at snakke lidt om nogle ting, fordi jeg snakkede faktisk om det tidligere i den her vlog, men jeg ved ikke, om jeg har klippet det ud, fordi at jeg vil godt formulere det ordentligt. Jeg fik en besked her på Instagram i dag, nej i går, fra en pige, hvor hun skrev, at du ved, jeg havde et overforbrug i form af tøj, og jeg bidrager til en overforbrugskultur, og jeg er et forbillede for mange mennesker, og jeg viser, at det er okay at have et så stort forbrug, og bla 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 bla. Hun skrev en meget pæn besked. Jeg kunne godt se, at det var noget, der betød rigtig meget for hende, hvilket jeg totalt godt kan forstå. Hvis man virkelig er en altså 110% klimabevidst person, som ikke tager nogen uklimabevidste valg, at det er fucking irriterende at sidde og kigge på nogen, der bare bestiller tøj til højre og venstre. Det kan jeg totalt godt forstå.
forstå. Men jeg vil egentlig bare lige snakke om, fordi jeg har jo et overforbrug af tøj, og det er både en del af mit arbejde, men det er også en kæmpe hobby for mig at få nyt tøj hjem og gå med tøj og bla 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 bla. Men så vil jeg også bare lige sige, at ikke fordi jeg skal hate på nogen, der bestiller tøj for Shein, men jeg vil bare sige, at jeg er ikke en af dem, der går rundt og shopper på Shein, fordi at jeg mangler et eller andet nyt, og fordi det er billigt. Det er bare lige for at fortælle, at jeg tænker mig over, hvor jeg ligger mine penge. Nu er en kæmpe del af mit arbejde altså at få tøj ind ad døren, og med det jeg får tøj ind ad døren, der kommer der altså også en masse tøj ud af døren. Jeg kunne ikke drømme om at smide noget tøj ud. Jeg sælger altid tøj, hvis jeg ikke får det brugt, eller giver det til venner, giver det til familiemedlemmer, hvis det ligesom ikke er værd at sælge. Men ja, jeg ved ikke, jeg havde over mange ting, jeg gerne ville sige, inden jeg sad og startede den her samtale. Men jeg er bare nødt til at have lidt mere tøj end nogle andre, for jeg er nødt til at have en lidt større diversitet i min garderobe, for det er simpelthen bare mit arbejde. Selvom det lyder dumt, og jeg kan slet ikke engang helt forstå det nogle gange. Jeg vil sætte mig til at arbejde. Det var bare lige for at drøfte nogle tanker med jer. Jeg håber, jeg fik det formidlet i orden. Andrea har lavet snacks til os. Ej, hvor du sød. Tusind tak. Ellers tror vi ikke arbejder mere i sofaen. Jeg glæder mig så meget. Jeg elsker sådan mørk chokolade. Jeg har fået... Ej, jeg kan sgu da sætte den her. Hold nu kæft. Hvor er det bare smart, mand. Au. Hold da op, det regner. Jeg er blevet færdig med mit arbejde i dag. Og det regner helt... Hold da op, det øser ned. Ej, det skal fortsætte sådan her. Siger jeg. Ej, jeg skal gå hele vejen til Nørreport. Ej, jeg har lyst til at åbne døren, men det tror jeg ikke er så god idé. Jeg prøver, er I klar? Jeg blev våd. Kan man ikke tage sådan en klip? Ej, jeg bliver brøndet til mig vand. Selv for jer, undskyld. Det har man jo ikke lige just lyst til at gå udenfor i. Okay, lidt mindre loft. Her er der behind the scenes på Emilies photoshoot. Hey. Hun ser sej ud. Okay, jeg tror regnen er stillet lidt af. Det regner stadig skide meget, men jeg prøver simpelthen at løbe op til toget. Er det gamle strand ikke meget tættere på Nørreport? Jo. Oh, det er bare fordi, jeg skal have S-toget. Men så kunne det være, at jeg skulle tage metroen til Hovedbanegården. Det kan faktisk godt være, at jeg lige gør det. Det finder jeg lige ud af. Hej. Hej, skat. Hej, mor. Hej, hej. Har du købt kaffe til mig? Ja. Det er fordi min mor ved, at det er min yndlingskaffe. Hej, Emilie. Hvor er det dejligt, du kom forbi. Jeg har ædret med min kvalme her, så man skulle tro, at jeg var gravid. Det er ikke. Don't you worry about that. Hvad var det? Hvorfor vil jeg lave det her? Ja, men vi skal have en ny skraldespand. Vi skal der. Den bliver lukket, ja. Der har været en p-plads her altid. Nu kommer der skraldespanden. Hvor vil du holde det, må jeg spørge om det? Hvornår bliver det sendt? Feeling hot, hot, hot. Den får mig til at se grim ud. Det plejer den ikke at gøre. Mine er min anden smås, ja. Du kan selv. Føler du døde? Jamen. Nej, det gør sgu dig. Du ligner en pige. Du ligner mig i 9. klasse. I 9. klasse? Ja, men det der hår. Har du også sorte skat på? Hej, er du her også, Fred? Vil du også sige hej? Hej. Så er det... Så er det bare sådan her. Mm. Hvem kunne ringe til bilen, om vi kunne få et billede til at have deres? Det kunne jeg godt komme på. Vi kan tage et lægeværende højne. Altså, det er det. Hej, Kasper. Emma kommer og henter mig og Kasper her om 5 minutter. Kasper skal lige kæreste hjem. Åh, oh, shit! Student, mand! Ja, han bliver student. Det kan jeg godt. Det gør jeg godt. Hvad er det, sagde du? Nej, det er, hvis de følger, skal nok tænke på. Ja, men det er nede på endevejen. Bygger de bare ikke huset på inden? De bor sgu da ikke sammen på vejen. Jo, det gør. Hej. Hej. Jeg hilser, Emma. Hvad har du lige her ting? Halleluja, it's raining men. Nu skal vi altså hjem. Emma hun kommer og henter os, og Kasper har lige fået et lille lift. Jeg har ikke spurgt Emma endnu, men må ikke kun godt vil. Hvor tror du hun holder højre eller venstre? Jeg kan se hende, så. Nå, damer. Så jeg der har fulgt med længe, kender jeg nok godt min bror. Jeg hedder Kasper. Så har Emma hentet os. Kasper er gået ud af bil. Er du har ikke taget direkte fra Sverige? Nej. Du var hjemme på Amager? Ja. Emma har været til fucking Sverige i dag. Hvor var det i Sverige? Skåne. Og det regnede. Ja, det men same her. Det var ligesom her. Ja. Det stod noget af, jeg står bare midt ude på den der. Hvad skal vi se? Vi skal se et eller andet. Vi skal se en film. Jo. Vi skal hygge, så vi kan sove. Nej, og Emma, min ryg er værre end den nogensinde har været. Så ring til kiropraktor Lars i morgen og sige, hey, hvor du fuck knæk mig sammen. Jeg har jo haft det der 10 gange, hvor jeg kunne gå. Jeg var jo låst, og jeg skulle have noget akupunktur.
og det hjælper. Jeg vil jamen, ikke. Jeg ved det godt, men du kan ikke mærke. Jeg skal ikke have nogen, som helst nål ind i min krop. Og det sagde jeg også, men jeg siger til dig, det hjælp. Det var som det løsnede. Er der ikke nogen, der kan sætte en nål ind i mig? Jo. Ej, jeg kører langsomt. Kom. Nå ja. Vi er kommet hjem, og vil du ægte godt se mig rydde ud mit tøj? Ja. Så det går vi lige i gang med, for jeg har ikke plads i mit skab til noget som helst. Det er proppet. Og hvordan? Det bliver ved med at være. Der er jo 100 tanktops, så du kan lige se, om der er nogen, du skal med til Bali. Emma rejser på lørdag. Hun er taget afsted, den her vlog kommer ud. Ja, så nu vil vi lige rydde ud i alt lortet. Har jeg tid? Nej, det er noget, jeg ikke. Jeg skal lige tisse først. Vi har så far fået ryddet det her ud, og der ligger altså mere, end man måske lige kan se. Jeg skal lige genprøve nogle af de der bukser, men ellers så ødt med det. Jeg skal bare lige folde det der træningstøj. Jeg har ud og fjerne min makeup nu. Emma har vist gjort det, tror jeg. Vi er på vej i seng. Du ligner seriøst en slimet ord. Jeg har også en ansigtsmaske i hovedet. Men skal du ikke vise den af? Det er en sleeping mask. Okay. Godnat. Hej. Sov godt.